Nu skal vi lave marieboller, og jeg starter med at lave en mørdej, som består af smør, flormelis og hvedemel og et æg. Og jeg blander bare flormelis, smør og hvedemel i min rørmaskine. Du kan også bruge en foodprocessor i det her tilfælde. Og det skal bare lige blandes, indtil smøren er fint delt. Så tilsætter jeg mit æg, og så lader jeg det bare røre, indtil at dejen har samlet sig. Og det tager lidt længere tid i en rørmaskine, end det gør i en foodprocessor, men den skal nok samle sig, som I ser her. Når den så har samlet sig, så samler jeg den bare lige lynhurtigt med hænderne og pakker den ind i noget film og lader den stå i mindst en time i køleskabet, men den kan også godt stå et par dage. Og så skal vi videre til en vandbakkelsesdej. Til den bruger jeg vand, smør, æg, hvedemel, bagepulver og en lille smule salt. Og jeg starter bare lige med at give smør og vand et opkog, og så tilsætter jeg mine tørre ingredienser og rør indtil at dejen har samlet sig i gryden, og så giver jeg det bare lige 1-2 minutter over varmen, sådan så det lige får lov at få, hvad kan man sige, kogt noget af vandet fra, eller ikke, det koger jo ikke, det får lige dampet noget af vandet fra, hvis det giver mening. Så skal jeg bare have blandet et æg op i, når det lige har fået lov at stå og komme til sådan nogenlunde stuetemperatur. Det var lidt besværligt i en rørmaskine, så det gør jeg bare lige i hånden i stedet. Først et æg, og så tilsætter jeg min næste æg, og så bare lige sørge for at få det ret godt sammen. Sådan så dejen bliver ensartet. Som I lige kan se her. Det kommer jeg nemlig bare op i en sprøjtepose. Det her det er en måde, man kan gøre det på. Jeg viser jer også lige en anden måde bagefter. Og så klipper jeg nemlig bare et hul i min sprøjtepose og fordeler dejen ud over min plade. Og det var sådan, jeg gjorde med halvdelen versionen, så det vil sige 12 klatter. Den anden halvdel, den fordeler jeg med en ske, som især lige her bagefter. Men bare lige prøve at få den fordelt. Og det her, det er bare, ja, logisk nok sådan, man gør med en ske. Så man behøver sig altså ikke at have en sprøjtepose. Sådan der. Så er den fint fordelt. Så skal vi til at arbejde med vores mørdej. Og jeg tager bare lige halvdelen af gangen, fordi jeg lavede det her over 2 dage. Så den ene halvdel lavede jeg om lørdagen, og den anden halvdel om søndagen. Så det her stykke, det ruller jeg bare ud til en rektangel. Og jeg skriver lige målene ind i opskriften, fordi det er lidt nemmere lige at have nogle mål at følge i det her tilfælde, fordi vi skal skåre det sådan ret præcist ud. Det er i hvert fald nemmest. Jeg skærer det ud i 12 dele. 3 snit på den ene vej og 2 snit på den anden. Og så folder jeg bare de her 4 flapper ned under min vandbakkelsesdej. Og så nemt er det. Så skal vi nemlig have dem bagt i ovnen, og så skal vi videre til at lave nogle forskellige cremer. Og jeg viser jer 4 forskellige slags. Det her det er en mokka-creme, som består af kakao, flormelis, vaniljesukker og lidt instant kaffe og sådan noget fløde. Og jeg starter bare lige med at piske mine tørre ingredienser sammen, og så tilsætter jeg så min fløde, og så skal det bare piskes til flødeskum, eller mokka-creme selvfølgelig. Og det skal bare have en konsistens, som I kan se her. Sådan dejlig luftig. Og en måde, man kan fylde sine marieboller på, det er, at man kan tage en teske, og så lige lave sådan et hul, der hvor der er hul ind til vandbakkelsesdejen. Så når du har gjort det på dem alle sammen, så kan du bare fylde creme i. Og det bliver lidt mere sådan rustikt eller tjusket, hvis man gør det på den her måde. Frem for den anden måde, jeg viser jer om lidt, hvor man bruger en sprøjtepose. Men det kan altså sagtens fungere. Det er mere for at vise jer, at man behøver altså ikke have en sprøjtepose for at lave de her lækre marieboller. Så ja, det skal jo helst være tilgængeligt for så mange som muligt, når jeg viser jer de her opskrifter. Så der skal altid flormelis på marieboller, ellers så er det altså ikke helt rigtige marieboller, synes jeg. Så et lille drys med flormelis, og så videre til næste creme. Det her det er en vanilje- eller hindbærcreme. Det er sådan 2 i 1, kan man sige. Jeg starter med at hælde fløde, vaniljesukker og flormelis op i en skål, og så pisker jeg bare indtil det bliver til skum. Og her har du en rigtig, rigtig lækker vaniljecreme. Den smager overraskende godt i forhold til de her 3 ingredienser. Så den kan du vælge at komme i dine boller, eller gør som mig og tage nogle hindbær, de kan være friske eller forfryst, og så bare lige give dem et minuts tid i mikroen, så de lige får lov at få et opkog,
og så bland den op i din fløde. Og så vil jeg anbefale lige at stille det her på køl, så den lige får lov at sætte sig et øjeblik. Og så har du en lækker hindbærcreme. Og så tager jeg en tyl, bare en helt normal rund tyl, det behøver ikke at være en bestemt størrelse. Og så laver jeg bare lige sådan et hul der, hvor at der er, hvor man ligesom kan se vandbakkelsestegn. Og så fylder jeg min hindbærcreme i spraypose. Og så skal vi nemlig bare have fyldt de her marieboller med hindbærcremen. Og jeg kan nok fornemme, at det er lidt, der kommer lidt mindre sådan, creme ud over det hele, sådan, hvis man gør det på den her måde. Men den anden måde kan sikkert, altså den fungerer helt fint. Det her det er en chokoladecreme, som bare består af min chokoladeganache, som består af fløde og chokolade. Og der tager jeg bare lidt lige og pisker. Jeg bruger bare lige hånden, fordi det var en lille version, jeg lavede kun. Hvad hedder det? Jeg kom kun chokoladecreme i 4 af mine marieboller. Og så laver jeg bare lige en lille kornet og kommer dem i. Og I kan se her, at den er sådan lidt luftig. Den behøver ikke være sådan meget luftig. Og her laver jeg bare lige en kornet. Og selvfølgelig kommer jeg cremen i. Og klipper et lille hul i enden. Fordi så kan jeg nemlig bare fylde det i, i de huller, vi lavede før med vores tyl. Og du kan selvfølgelig også komme den her chokoladecreme i en sprøjtepose. Men det var bare fordi, at som sagt, så lavede jeg bare lige 4 med en lille portion chokoladecreme. Og derfor så var det lidt spild, hvis man skulle bruge en hel sprøjtepose på det. Her har jeg så dem med mokkacreme og dem med chokoladecreme. Og til sidst kommer dem med hindbærcreme. For at få opskriften, så trykker du bare på linket under videoen, og så kommer du direkte ind på opskriften inde på min blog. Rigtig god fornøjelse. Vi ses snart. Hej hej.